Så er der den første allerede. Hej, i dag er vi taget til Tryggevælde Å for at fiske remter. Og med mig der har jeg Nikolaj, ja, som har fisket remter i masser af år. Så nu skal vi ud og se, hvordan det fungerer. Du kan se, bølgerne kommer nedstrøms fra. De trækker opstrøms. En pæn gruppe remter, der er på vej opad. Så der er bare med at trådt flot ned efter mormen. Den er på vej. Ja. Fantastisk. Det var lige der, hvor vi så stimen før også, ikke? Eller måske lige en tak længere nede. Endnu en god fisk. Du kører med den. Jeg synes, remtefiskeri er helt fantastisk. For mere end 30 år siden, der startede jeg min remtekarriere med at fange remter i Tudeå på Vestjylland, hvor mine forældre havde sommerhus. Jeg fik en flot fisk, blandt andet på 1,9. Og jeg tror i virkeligheden, at det var den, der gjorde, at min kammerat og jeg dengang havde en forkærlighed for de remter her. Den er så blevet. Jeg prøver at komme ud og fiske remter hvert år, uanset om det så er om sommeren på overfladen, eller nu her om foråret, hvor vi er på gydetræk i Tryggevælde Å. Det, der fascinerer mig ved remtefiskeriet, det er i høj grad, at det er en fisk, der kan fiskes hele året. Man kan fiske den om sommeren, når det er varmt, hvor de gerne stiger op til overfladen og tager franskbrød eller toastbrød. Og det er super underholdende fiskeri, hvor alle kan være med. Og der er stort set remtevand over hele Danmark, som er til at komme til. Man kan også vælge at fiske dem i foråret, hvor de er på gydetræk, for eksempel her i Tryggevælde Å, hvor det er lidt mere specialiseret, men igen en flod og en orm, og så kan alle være med. Skide godt. Så er vi på igen. Nå, den sidder lige der. Okay, sådan. Endnu en fin, mindre hundfisk, som ikke kunne stå for den flodfiskede regnorm. Det var godt, du fik den der. De var lige lidt svære at kroge. De var der, lige lidt svære, og mange af dem har været lidt yderligt kroget, men den her ville rigtig gerne have den fine regnorm. Orm er en fantastisk avn, når man flodfisker og afsøger åen for fisk. Brød kan også være en super god avn. Jeg er stor tilhænger af orm, når man bare skal finde fiskene, og det er på lang afstand. Det giver jo også den fordel, at hvis der kommer en øjet eller en arbor eller noget, så er der også god chance for, at den tager. Der er også brasen her, og der er store skaller. Der er havret, som bliver ret store. Så det her, det er en lækker bisken til det hele. Nå, nu har Nikolaj fået et par fine fisk, så tænker jeg, nu må det også lige være min tur til at prøve at se, om jeg kan bringe lidt liv i de gamle remtegener her. Så nu vil jeg trådte mit flod nedstrøms og se, hvad der sker. Det gik jo meget godt for Nikolaj lige før. Når man trådter sådan en flod her, så gælder det altid om at have fuldstændig strak line til flodet. Det er derfor, man sådan lige mænder linen en gang imellem. Når man mænder linen, så får man linen strak, så man har ordentlig flodkontrol, så man kan kroge fisken ordentligt. Og det gør også, at man lige får løftet ormen lidt lokkende over bunden, så den lige hæver sig og sænker sig lidt. Hallo. Du er der til her. Hej der. Verden er lille. Det vil du sige ja til. Tada! Så lykkedes det sgu også for den gamle. Fin lille fisk. Den ryger stille og roligt tilbage til sit rette element. Og så tror jeg, det er din tur, Nikolaj, til at fange den næste. Ja, tak. Det er jo skide sjovt, det her.
Fortæl lidt om, hvordan er det egentlig, du primært fisker dem her i foråret? Det er sådan grundlæggende to metoder, ikke? Altså enten så er det flodfiskeri, eller også så er det bundfiskeri. Kan du prøve at fortælle lidt om... Altså for flodfiskeriet, det er standard flodfiskeri med et strømvandsflod, hvor man trotter sit flod langt ned ad åen, og så søger efter fiskene. Det kan man gøre med orm eller med brød. Det, der er kendetegnet af strømvandsflod, det er, som vi kan se her, det vil sige, at meget af bæreevnen er placeret i toppen af flodet. Det vil sige, at den kan bære meget vægt, og den kan klare meget svære strømforhold og sådan noget. Det her, det er et loaferflod fra Drennan, som kan bære 2,5 svornhavl. Men det er godt, uanset om du bruger orm eller et tungt stykke brød, for eksempel. Okay, så har du splithavnet placeret i en klump cirka på midten? Det er sådan, som jeg gør det, ja. Cirka halvvejs nede, så har jeg al min blybelastning placeret. Den kommer her. Inden man kommer ned til krogen. Som i det her tilfælde er avnet med en dejlig portion regnorm. Og hvad er det så, man gør, når man så longshorter? Du kaster ud, og så lader du flodet drive ned, og hvordan styrer du så det? Altså, ganske langsomt, så lader jeg linen gå af spolen. Det flod trækker simpelthen linen langsomt af spolen af sig selv. Det, der er vigtigt, det er to ting. At have relativt god kontakt til dit flod, det vil sige stram line. Og så ingen linebuer, så strømmen ikke tager dine linebuer, og dermed fører flodet hurtigere ned af åen, end det er tiltænkt. Ja, men det er også noget for, at man kan gøre ordentlig modhug og sådan noget. Lige præcis. Med det samme, ikke? Og der mænder du linen? Jeg mænder linen for at undgå de her linebuer, simpelthen hele tiden. Og det betyder så nogle gange, at man får et lidt anderledes drev, end man havde tilsænkt sig. Men det er vigtigt at undgå de linebuer, fordi så kommer der kastevinde og sådan noget. Og hvis de tager fat i linebuerne, jamen, så skøjter flodet simpelthen bare hen over overfladen. Og så får man ikke den ordentlige præsentation, man gerne vil have. Og hvad sker der så, hvis du så pludselig får hug, mens du lader flodet drive ud på løslinen? Hvad er det så? Så slår jeg bøjlen over med det samme og løfter stangen. Så der skal simpelthen ikke være mere løsline ude, end at du kan slå bøjlen over og løfte stangen, og så skal du kun have kontakt til dit flod. Ja. Det er super fedt. Det er også mega sjovt at se det drive nedstrøms, der bum, så går det under, ikke? Det er, jeg synes, det er ret spændende, altså, det der med, at man afsøger under bum, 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 og så nedad, og så kan man se, når man kommer et stykke ned, så siger det bare, klod af, og så er den der. Ja, og de kan jo faktisk godt... giver rimelig meget flex på klingen, og de har også strømmen til sin hjælp, selvom det ikke er verdens stærkeste fighter. Lige præcis, altså hvis man fisker det på en relativt let matstang, og når vi er i strømvand og på tynde nylonliner, jamen så får du da en habil fight ud af det, især på de store fisk. Ja. Nå, men lad os komme i gang og se, om der er nogle drimter her på det her stræk. Gerne, tak. Super fin fisk. Nu en fin fisk taget lige under træet her. Perfekt. Skal vi bare lige have dens bedstemor? Vi venter stadig.